Nej! Jeg... Silvan, Lad nu være. jeg har noget, jeg- jeg vil sige til dig. For helvede, han gik jo Jeg lige kan der. ikke- Jeg Du vil gerne missede sige... den. Nej. Jeg har fået besked på, at jeg skal sige noget til dig. Og det er ret alvorligt. Nå. Det her handler om liv og død. Og jeg mener... Men du har aldrig forstået det aldrig. Fordi... Det her handler... Vi kan gøre det. Nej. Det var ikke Men det, du jeg har havde aldrig prøvet vidst, at hvordan sige. det var. Jeg prøvede Indeni. at sige noget andet end det. Jeg elsker dig. Men Har du det og også jeg sådan? elsker dig. Prøv det. Tror du. Jeg hader dig for evigt. Indtil døden. Så bunder du. Ja. Ja. Ja, tak. Jeg gør det nu. Prøv lige give mig... Jeg skal takke. Og jeg tør godt, har jeg... Ah. Jeg kan! Gør det. Ja. Yes. Ja. Jeg elsker dig. Jeg elsker Jeg har altid haft... dig, baby fnis. Tak for alt.